que regressas, que me voltes a querer. Eu sei que não se ama sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender. Tak for det, Jacob, og nu vil jeg fortælle videre på den her historie. Kort efter var der en mand ved navn Adi Barkam, der havde et modsvar til det svenske modelbureau. Han lavede nemlig en fotoserie, hvori der var anoreksiramte kvinder, og det var så et modsvar til alle modelbureauer, der bruger anoreksiramte kvinder. Han opfordrer til, at man ikke bruger ekstremt tynde modeller, der lider af underernæring. Han laver den her fotosession for at vise, at samfundsbilledet, der har været der de seneste 15 år, er ret forskruet. Det er en ret forfærdelig virkelighed omkring spiseforstyrrelser, og det skal der sættes noget mere fokus på. En hver pige, der er ekstremt tynd og er med i